Mit navn er Rikke Jøttersson. Som den nye vært er det mig en stor ære at byde jer velkommen til endnu en sæson af Paradise Hotel. Det er 4. gang, at unge, smukke singler fra Danmark skal leve et overdådigt liv i luksus her på den mexicanske Stillehavskyst. De smukke omgivelser indbyder til flirt og forelskelse. Velkommen til Paradise Hotel. Om lidt skal I møde drengene en efter en. Den første fyr, I skal møde, han er en rigtig hottie. Og han efterlader knuste hjerter overalt på de københavnske diskoteker. Hej så. Hej. Hej. Hej Mads. Hej Malene. Hej Mikkel. Ej, hvor super. Der er nogen, du kender her? Ja. Hvem er det? Det er min ekskæreste, og så en, jeg har... Det er skidt, mand. Har du været sammen med begge to? Ja. Så den ene har været en kæreste, og den anden har været en, du bare har været sammen med? På samme tid? Ja, På samme tid ligefrem? jeg har også lidt det. Ej! Okay, det var jeg så ikke klar over. Ej, what? Ja, okay. Shit. Fuck, mand. Hvad så? Sweet? Ja, der var så min ekskæreste nede, og en, jeg har ligget og været lidt sammen med her. Den næste fyr, der tjekker ind på hotellet, han er en frisk og fræk fyr. Og så er han altid smilende med et glimt i øjet. Hej. Hej Lasse. Hej. Og Diana, hvad er der galt? Ikke noget. Det er så min ekskæreste. Nej! Nej! Stop. Hvordan sluttede det? Jamen, det sluttede, fordi at jeg var Diana utro. Ej, men er det for længe? I grove træk. Men det var ikke kun én gang, altså det var mange gange. Og ja. Nu træder du rigtig meget på Mads, og så træder du også på mig. Han gav mig ikke en chance. Jeg har det forfærdeligt. Fuck, hvor er jeg dum. Hvad fanden er det for noget lort at fyre af? Jeg er så indebrændt. Det bliver fucking spændende. Nej! jeg er sindssygt ked af alle de mennesker, jeg kommer til at træde på. Jeg kommer til at savne Nicoline helt vildt. Jeg håber, du røver i næste uge.